Det var den thumbnail, så bytter vi lige hat, fordi i dag der er det varmt, og solen skinner. Så vi har kasket på i dag. Det er længe siden, jeg har haft det, så ved I hvad? Det gør vi. Hej alle sammen, og velkommen til. Mit navn er Cindy, og i dag der får I endnu en Karen Storytime. Man skulle ikke tro, de kunne blive ved, men det kan de altså godt. Og som altid, I kan godt lide at høre om dem, jeg kan godt lide at fortælle dem. Så det er den historie, I får i dag. Men inden vi starter, så husk ikke at følge mig inde på min Instagram for at se lidt opslag, når jeg lægger noget op. Det er for eksempel også på Instagram, jeg laver nogle spørgerunder en gang imellem, hvis man har lyst til at stille mig nogle spørgsmål. Eller ja, bare vil se, når jeg lægger alt muligt mærkeligt op med mig selv og mig og Kjell, og når vi er på tur og alt muligt. Så Instagram der, og nok om det. Fordi nu skal vi snakke om Karen. Det her, det er endnu en Karen, som godt kan lide at være sur. Og endnu en Karen, der ikke vil forstå, hvad man siger til en. Det er sådan i Baldoni, at når man skal ind og se en forestilling, så kan man enten skrive en mail til os og reservere pladser, man kan ringe til os og reservere pladser, og man kan gøre det inde på hjemmesiden. Fordi ligesom I ved, når man skal ind i biografen, så kan man gå ind og sige, okay, de her to pladser vil jeg gerne sidde på. Og det er det samme hos os. Man kan gå ind og se hele cirkus, sige, de her to pladser vil jeg gerne sidde på, dem reserverer jeg eller køber, og så får man billetterne til de pladser, man har valgt. Og jeg spyttede lige ud over det hele. Det siger vi ikke til nogen. Der ringer så hende her, Karen her, og siger, at hun er ved at bestille billetter inde på hjemmesiden, og så tænker jeg, fint, så skal hun måske lige have hjælp med at komme videre til betaling, eller hvad det er i forhold til de andre pladser, og der er nogle gange folk, der er lidt i tvivl om det, og så er man hjertens velkommen til at ringe og spørge, så man ikke er i tvivl om, hvilke pladser man køber. Hende her, Karen, ringer så og siger, at hun er i gang med at købe billetter inde på hjemmesiden, men de pladser, hun gerne vil have, de er røde, og dem kan hun ikke vælge. Hvorfor kan hun ikke vælge dem? Så fortæller jeg hende, at på den her plan af dem, der har røde og hvide farver, det er pladser, der enten er købt eller reserveret. Og så står der, de grønne pladser er ledige pladser. Så når man går ind på hjemmesiden, så er det de grønne pladser, man kan vælge imellem. Men hende her, Karen, hun vil gerne have nogle billetter, der var optaget. Og hun siger til mig, hun vil gerne have dem nede i logen. Det skal være forreste række, det kan være dem her. Hun kan ikke vælge dem. Hvor jeg så går ind og tjekker planen, siger, hvilken dag er det til, så kan jeg også se oversigten, og så kan jeg se, at der næsten er udsolgt. Hvor jeg så siger til hende, jamen folk har forudkøbt dem for lang tid siden, folk har allerede betalt for at få de her billetter, så jeg kan ikke bare, altså jeg kan ikke give dig de billetter, fordi der sidder nogen på pladserne i forvejen, så skal I til at sidde stablet 7 mennesker, det går ikke, der er en stol til hver. De her, de er købt, men igen, det er alle de grønne billetter, du kan vælge. Men Karen her, hun er ikke interesseret i de grønne pladser. Hun vil have de røde pladser. Og det kunne jo ikke passe, at hun ikke kunne få de pladser, hun ikke kunne få. Og hun ikke kunne få de pladser, hun ikke ville have. Og hun ikke kunne få de pladser, hun gerne ville have. Der var den. Så jeg siger igen pænt til hende, at de er desværre optaget, de er købt, de er reserveret, de er betalt for. Folk har fået en bekræftelse på, at de har fået de her billetter. Så igen, hvis hun skal have billetter til den dag, så er det de grønne pladser. Ikke de røde, som er købt. Ikke de hvide, som er reserveret. Men de grønne, som er ledige, som også står lige nedenunder, når du booker billetter. Men hende her, det var hun virkelig ikke tilfreds med. Som i overhovedet ikke. Fordi hun skulle i cirkus, hun skulle have de bedste pladser. Det skulle være lige der, så måtte jeg også smide dem væk, fordi at hun skulle have de pladser, lige præcis de to. Der er ingen pladser i hele teltet, som kunne give dem den oplevelse, end at de sad lige præcis der. Det er sådan, undskyld, så du vil have, at jeg skal refundere nogle billetter, der er købt, ringe til nogen og sige, der er en Karen, som gerne vil have jeres billetter, så derfor så har jeg annulleret jeres bestilling, på trods af, at I har købt de her billetter for lang tid siden, for at hun ikke skulle være sur. Nej, det kommer ikke til at ske. Det er som regel sådan, at de bedste pladser bliver taget først. Så hvis man ved, vi skal have nogle ekstra gode pladser, vi skal have de lidt dyre pladser, fordi vi skal bare så tæt på som muligt, vi ved det den her dag, så skal man altså nogle gange agere hurtigt. Skal man hurtigt bestille billetter, fordi igen, det er som regel de bedste pladser, der ryger først.
Og jeg siger så igen, pænt til Karen. Jeg har kun de grønne pladser ledige. Jeg vil meget gerne hjælpe dig med at reservere nogle af dem, hvis ikke du vil gøre det på nettet. Find de bedste pladser til jer i forhold til, hvor stort dit barn er, hvor højt dit barn er. Alt det her, jeg vil hjertens gerne hjælpe, men det er kun de grønne pladser. Jeg kan ikke give jer de andre. De er købt, de er reserveret. I forstår det, jeg gentager mig. Jeg ved det godt, men Karen forstår det ikke. Og hvis Karen sidder og kigger med, så kunne det være, hun forstod det nu, hvis jeg gentog det 180 gange mere. Selv tak, Karen. Og som altid, så er det så sjovt med Karen, fordi de giver bare ikke op. Det er ikke sådan, jeg havde ellers glædet mig til at kunne overraske mit barn med, at vi skulle helt tæt på, eller hvad har du så af andre pladser, som er lige så gode, eller måske er bedre, eller det var der ikke noget af, for det skulle være de to pladser. Intet andet i hele verden fungerede. Jeg tror, om jeg så sagde til hende, ved du hvad, jeg er ked af det, at du er for langsom, her har du 1 million, så vil hun sige, nej, jeg skal have de 2 billetter, koste hvad det koste vil. Det giver ikke noget mening. Og nu ævler jeg bare. Hun vil ikke høre. Og hun bliver ved. Og igen, det gør Karen. De bliver ved og ved og ved og ved, fordi så er det som om, de har et lille håb om, jo mere jeg brokker mig, jo mere jeg råber, jo mere får jeg ret, så skal hun nok hjælpe mig. Jeg vil gerne hjælpe dig. Men med de grønne pladser. Ikke de røde, som er solgt, Karen. Og igen prøver jeg at forklare hende. Hvis man skal have de gode pladser, så er det en idé at reservere lige så snart man ved, man skal afsted. Gør det i god tid. Ligesom til alle andre arrangementer, så er det som regel de forreste pladser, der bliver taget først. Folk vil gerne tæt på. Nogle vil selvfølgelig også gerne lidt højt op og tilbage, så man ligesom har udsigten over, hvilket jeg også sagde til hende. Og hvis I nu tager nogle af de grønne, I kan få dem helt ud til gangen. Så I ser forestillingen fra midten af. Ikke ude i siden. Fra midten af. Pladserne skråner op, så I kan sidde og kigge lige ud. Når man sidder nede i manegen, der får man ikke lov til at sidde. Når man sidder foran manegen, nede i det vi kalder logepladser, så skal man kigge en lille smule opad, fordi vores scene er høj. Det er ikke nede på græsset, ligesom mange andre med savsmuler, altså noget. Vores manege er på en lastbil, så det vil sige, at man skal kigge lidt op. Så jeg siger til hende, de her andre pladser, der kan I altså sidde og kigge lige ud. I skal ikke kigge opad, I skal ikke kigge nedad. I ser det fra midten af. Kan kigge lige ud. Få en god oplevelse. Der er hverken master i vejen, der er ikke lys i vejen, der er ikke højtaler i vejen, der er ikke noget i vejen. Det er faktisk personligt mine yndlingspladser. Men nej. Nej. Det skal være de to nede i logen, som er optaget, som hun vil have. Og hun vil have, at jeg skal smide folk væk. Karen, det kommer ikke til at ske. Det gør det ikke. Det gør det ikke. Og jeg tror virkelig, at den her samtale var en af de sådan længste diskussioner, jeg har haft i telefonen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er italiener lige nu, men det er jeg, når vi snakker om Karen. Det var seriøst en lang samtale. Og altså, jeg tror, videoen igen skulle være en halv time lang, hvis jeg skulle fortælle det hele. Men meget af det er gentagelser. Hun vil have pladserne. Jeg siger nej. Hun bliver sur. Jeg foreslår noget andet. Hun vil have pladserne. Jeg foreslår noget andet. Hun bliver sur. Jeg foreslår noget andet. Og sådan fortsætter det. Og hun prøvede, og hun prøvede, og hun prøvede. Og til sidst, så var det ligesom også om, at hun gav op. Så var hun sådan, så må jeg jo tage nogle af de andre. Ja. God idé, Karen. Så du foreslog lige selv, at du kunne tage nogle af de pladser, der var ledige. Wow. Good call, Karen. Så det var også lige en skideball, jeg skulle have fra Karen. Fordi igen, det kunne jo ikke passe, at hun ikke kunne få de billetter, hun gerne ville have. Når hun ringede en dag i forvejen, på trods af, at man har kunne købe billetter til dagen i 4 måneder. Karen. Og nogle gange, så er det virkelig, at jeg forstår virkelig ikke folk. Altså, fint nok, man ringer og spørger og siger, hvad betyder det her? Hvis man ikke har set nede i bunden, at den her farve betyder det, den her farve betyder det. Den grønne betyder ledig. Hvis ikke man har set det,
Hvis man er i tvivl om noget, jo, så skriv eller ring gerne til os, så svarer vi med glæde. Men lad være med at diskutere med os, fordi du får ikke noget ud af det. Som i overhovedet. Det, altså, nej. Du bliver mere sur, jeg bliver irriteret. Jeg er selvfølgelig stadig professionel, fordi jeg kan godt lide at give folk en god service, men når jeg ikke har mulighed for at yde den service, de gerne vil have, så må de acceptere det og sige, nå, jeg var for sent ude, eller nå, så må jeg tage nogle andre pladser, eller nå, så må vi komme en anden dag, hvor der er de to pladser ledige. Det burde ikke være så svært. Men det er det nogle gange for Karen. Og nogle gange kan det være frustrerende, men så fortæller vi det der bare om på YouTube. Så er der underholdning. Content. Woohoo! Så ja, det var en lille Karen Storytime fra i dag. Jeg håber, I kunne lide den. Og hvis I vil se flere Karen Storytime, som jeg stadig har nogle stykker af, så giv gerne videoen et like. Og husk også gerne at skrive en eller anden kommentar. Hvis du har set med til nu, så skriv lige pandekager smager godt ned i kommentarfeltet. Fordi så ved jeg, at du er en legende. Men kære venner, igen, tusind tak, fordi I så med. Husk, I dejlige, husk, I fantastiske, husk, I er superskønne. Og så glæder jeg mig til at se dig i min næste video. Hej!